Hos Din Isenkræmmer har vi den her bordlampe fra Dacor med touchfunktion. Bordlampen tændes nemt ovenpå, og den lyser både i toppen, men også i bunden. Selve bordlampen her, der kan man nemt skifte imellem de forskellige farver. Der er 3 forskellige farver af lys, og derudover så kan man ved at holde den inde oppe i toppen også skrue op og ned for lysstyrke. Selve bordlampen opladet via USB-C, og når man oplader den, så holder den sig opladt i 7 timer, og man tager 4 timer om at oplade den. Kom ind hos Din Isenkræmmer og se vores store udvalg.